Som mit selvvalgte værk har jeg læst Den Fremmede, som er et eksistentialistisk værk fra 1942, og den er skrevet af Albert Camus, som er en fransk eksistentialist fra det pågældende tidspunkt. Den Fremmede er delt op i to dele, hvor den første del hovedsageligt handler om vores hovedperson Marsols liv og hans liv op til den her kriminelle gerning, han begår ved at skyde en anden person, han overhovedet ikke kender uden nogen synderlig grund, og hvor den anden del så omhandler hans retssag og den dom, der bliver fældet over ham. Og den her bog, den starter ud med en af de mest kendte indledninger i fransk litteratur. I dag døde mor, eller var det i går, det ved jeg ikke. Og den her historie starter med hans mors død, hvor han tilsyneladende ikke er rørt af den her tragiske begivenhed, hvor der udover det faktisk ikke er særlig meget i Marsols liv, som rigtig betyder noget, selvom selv ikke den pige, han har et forhold med, som elsker ham og rigtig gerne vil giftes med ham, betyder synderligt meget for ham. Og det den her historie kort handler om, det er historien om en ung franskmand, Marsol, der lever et ganske almindeligt hverdagsliv, indtil han en dag tilsyneladende uden grund skyder et menneske, han overhovedet ikke kender. Og efter det så er alt, hvad der sker omkring ham, det oplever han på en underlig og søvngængeragtig måde, hvor han ikke rigtig kan forstå meningen med hverken det sig selv eller verden. Og det den her bog så slutter med, det er, at Marsol bliver kendt skyldig for at slå et andet menneske ihjel. Og hans dom er så, at han skal dø, og med at have hugget hovedet af på et offentligt sted i det franske folks navn. Og en analyse af værket, det er, at det her værk, det har en jeg-fortæller, som er Marsol. Og det gør, at læseren ikke er i stand til at have en objektiv holdning om værket, på grund af, at man bliver så tæt knyttet op af den her ene person. Og det gør også, at læseren kan identificere sig meget med hovedpersonen, fordi de kender tankerne og holdningerne. Men det kan også være meget skræmmende, det her med at kunne identificere sig med den her hovedperson, da Marsol som person nærmest er psykopatisk og er kendt skyldig for at have dræbt et andet menneske. Og det er meget usædvanligt, at Camus har formået at få læseren til at identificere sig med sådan en mand. Og det der også er i værket, det er, at det veksler mellem selvbiografiske og fiktive elementer. Og det betyder altså, at nogle selvbiografiske elementer er for eksempel det her citat: Alderdomshjemmet ligger i Marengo, 80 km fra Algeria. Jeg tager bussen kl. 2 og vil så fremme hen på eftermiddagen. Og som citatet indikerer, så udspiller romanen sig i Camus' fædreland Algeriet, hvilket ikke er et sammentræf, da forfatteren, trods Camus er bosat i Paris, forsøger at illustrere sin kærlighed til sit hjemland. Og et andet selvbiografisk element i værket er hovedpersonen Marsols forhold til døden, hvor Camus fik som 17-årig konstateret tuberkulose, hvilket fik rigtig stor betydning for hans liv og hans forfatterskab, og det satte et kæmpestort præg på alle hans værker med, at døden var et centralt tema eller emne. Og netop på grund af den her konfrontation med døden, det betyder jo, at det går igen i mange af hans værker, men ikke på samme måde, da især ikke i det her værk Den Fremmede, da Camus' sygdom ikke var en officiel dødsdom på samme måde som Marsols, men følgende citat viser Camus' egen mulighed for at dø. Selvom jeg ved den mindste lyd af skridt kastede mig hen mod døren, selvom jeg med øret ind mod træet ventede ude af mig selv, og jeg havde igen vundet et døgn. Det viser bare det her med, at han lever meget i nuet, og at han lever for de her enkelte dage, hvor han får lov til at leve en dag længere. Og en karakteristik af Marsol som person, det er, at han har en meget ligegyldig indstilling til sine medmennesker. Og det ses tydeligt i det her eksempel med i dag døde mor, eller måske i går, med at han tydeligvis ikke ved præcis, hvornår hans mor død. Og blandt andet også med, at han ikke kender hendes præcise alder, bare et sted i 60'erne. Har ikke lige et tekstnedslag på det, men det siges i hvert fald, at han ikke kender hendes præcise alder. Men udover det her med, at han virker psykopatisk og
at han har dræbt et andet menneske, så formår Camus stadig at skabe noget appel til læserens medfølelse og sympati, som ses meget med det her citat. Jeg så ikke over i retning af Marie. Jeg fik ikke tid til det, fordi retspræsidenten med en sær formulering meddelte mig, at jeg skulle have hugget hovedet af på en offentlig plads i det franske folks navn. Og det forekom mig det samme, at jeg vidste, hvad det var for en følelse, jeg kunne læse i alle ansigterne. Jeg tror, det var agtelse. Og her ses det, at han har ikke tid til at se på sin forlovede, og han lægger vægt på retspræsidentens formulering som sær, for hans fokus til at synes usædvanligt med begivenhederne taget i betragtning, da han interesserer sig mere for tilskuernes reaktion, hvor læseren dog kan opleve en dyb sympati samt forskrækkelse, uretfærdighed og foragt over for det her menneske, som egentlig har slået en anden person ihjel. Og det er jo trods alt underligt, da Masolde er netop skyldig i et meningsløst mord på en uskyldig mand. Og det Camus får derfor læseren til at identificere sig med, hvad der beskrives som en koldblodig og følelseskold morder. Og også her ses det, at han lægger fokus på tilskuernes reaktion. Der kommer ikke nogen følelsesmæssig reaktion fra ham selv over sin egen dødsdom, hvilket også er yderst usædvanligt, bare støtter op omkring, at vores hovedperson er meget koldblodig og meget følelseskold. Og det retssystem så forsøger at pålægge betydning til Masoldes handlinger, det er, at de betragter det som absurd. Og det der er med det er, at der er en kæmpe stor kontrast mellem Masolde og samfundet, da det for eksempel er noget med bogens titel at gøre, at det har en dobbelt betydning. Nærmest plus minus 1. Samfundet formår at fremstå fremmed for hovedpersonen, og ligeledes fremstår hovedpersonen fremmed for samfundet. Men bogens titel kan selvfølgelig også bare omhandle den fremmedes mand, som Masolde er kendt skyldig i at have dræbt. Og der kan lede op til den her diskussion om Masolde er den fremmede, eller araberne er den fremmede. Og så er der også det her med, at Masolde ikke er religiøs, selvom der i løbet af hele værket bliver lagt meget stor vægt på, at han netop ikke er religiøs, og at det er underligt, og det bare ikke passer ind. Og selv i en så svær situation, som at være dømt til at skulle dø, der viser den her, han viser sig ikke som religiøs selv på det tidspunkt. Og det her miljø i værket, som tidligere nævnt, så er det selvfølgelig Camus' hjemland, Algeriet. Og det her miljø, det bliver beskrevet som meget varmt og solrigt, og meget solrigt og fugtigt. Og det har så også det er også den primære grund til, at Masolde han skød ham her araberen, som dog ikke er en særlig god begrundelse for det selvfølgelig. Men netop det at varme solen fik Masolde til at handle på en usædvanlig måde. Og også et andet eksempel på det kunne være have haft en indflydelse på Masoldes væremåde under moderens begravelse, at han har været virkelig, virkelig træt. Og nogle primære tematikker i den her bog, det er den skrøbelige død. Det er formodentlig et af de temaer, der i høj grad spiller en væsentlig rolle i forhold til forståelsen for Camus' roman, da selve den meningsløshed og ligegyldighed, som Masolde i starten føler over for sin omverden og sin dødsdom, i høj grad går igen i mange af de resterende værker fra Albert Camus. Og den absurditet, der hersker i bogen, er nemlig stærkt koblet til Camus' tolkning af meningsløsheden, hvor eksistentialisten hævder i modsætning til f.eks. Sartre, at der ikke behøver at være en mening med handlingen. Og så er der selvfølgelig også det her tema, der hedder fremmedhed, da Masolde
er fremmed for sig selv og fremmed for hans omverden. Med at omverdenen forstår ikke, at Masold er, som han er som person, og Masold forstår ikke omverdenen i, at han forstår ikke meningen med det. Og så er der selvfølgelig også erkendelse som et tema, i at Masold erkender livets meningsløshed, hvor at det har en central rolle for det, da det menes, at mening ikke er essentiel for lykke, men at kunne erkende meningsløsheden i livet, det er lykke. Og så er der også et tema, der hedder forskelligheder, fordi at Masold er meget forskellig fra det meste af omverdenen i det med, hvordan han er som person, med at han er meget følelseskold, og der er ikke særlig meget, der betyder noget for ham, selv ikke større ting i livet, eller meget tragiske begivenheder, eller endda hans egen dødsdom. Og i hvert fald med erkendelse, så citatet viser, hvorledes at hovedpersonen Masold erkender den her meningsløshed, der er i hans tilværelse, og at han så får endegyldigt fred. Som om den heftige vrede havde renset mig for det onde, og tømt mig for håb, åbnede jeg mig for første gang for verdens ømme ligegyldighed. I denne nat, der var så rig på tegn og stjerner. Og det er egentlig meget i slutningen af bogen, hvor han erkender den her meningsløshed med livet, hvor han egentlig finder fred og lykke i det. Og så eksistentialistiske elementer i værket, hvor det tydeligt set, at Masold er det største eksistentialistiske træk i værket, og hvor Camus forsøger at afspejle det her absurde menneske. Men så er der også det andet med, at Masold han er overhovedet ikke religiøs, og den her ikke-religiøse eksistentialisme er meget utraditionel for mange af de her forfattere i den her tidsperiode. Og så selvfølgelig den her skildring af meningsløshed og absurditet i hele værket, og også nogle store hovedtræk ved eksistentialisme generelt. Og så er der som tidligere nævnt det her, at mening er ikke afgørende for lykke, men erkendelsen af verdens meningsløshed er lykke. Og det er det Masold opnår i slutningen af det her værk, hvor han finder fred og lykke i at erkende, at verden og livet er meningsløst. Også som tidligere nævnt, så er absurditeten i bogen koblet til Camus' tolkning af meningsløsheden, som er modsat af Sartres for eksempel. Og så er det generelt, at den fremmede er et pragteksempel på den her litterære tendens i Frankrig, som er eksistentialismen, men også er virkelig afgørende for, at man nøjagtigt kan forstå eksistentialismen som genre.